Vi vil i denne her video undersøge, hvorledes at vi kan teste andele i binomialfordelingen. Hvis at vi har en stikprøve, der er tilstrækkeligt stor, så kan vi approximere til normalfordelingen, hvilket gør det væsentligt nemmere at udføre tests, altså opstille hypoteser og teste. Og i det tilfælde her, der ser vi på et datasæt, der handler om sommerhuse på Fanø. Der er 66 sommerhuse, hvor man har beskrevet dem blandt andet ved, om de har vaskemaskine, sauna, hvad ugeprisen, lejeprisen per uge er i peakperioder osv. Vi interesserer os lige i det her eksempel bare for vaskemaskiner og sauna, altså om de har vaskemaskine og om de har sauna. Hvornår er en stikprøve tilstrækkeligt stor til, at vi kan approximere til normalfordelingen? Der er blandt andet en tommelfingerregel. Der er flere forskellige regler, men der er en, der siger, at hvis stikprøven er større end 30, altså antalsparameteren n er større end 30, så må vi approximere med normalfordelingen. Og i det her tilfælde har vi altså n lige 66. Ydermere skal det være således, så at sandsynlighedsparameteren ikke må være for tæt på 0 eller for tæt på 1. Og lad os prøve at se, hvad sandsynlighedsparameteren bliver for stikprøven. Jeg lyser vaskemaskiner op her, så jeg vil hurtigt finde ud af, om hvor stor en andel der er vaskemaskinen. Så bruger jeg data, og så går jeg ind i pivot table og trykker på den der. Jeg lyste jo kun vaskemaskinen op, så det var den eneste variabel, jeg fik med over. Så trækker jeg lige den der ned. Og så kan vi se her, at den står som count, så antallet af sommerhus, der har vaskemaskine, er netop 33 ud af 66, så vores stikprøvesandsynlighedsparameter er altså 0,5, og det er jo vores estimat af populationsparameteren, det vil sige, at under forudsætning af, at stikprøven er repræsentativ for alle sommerhuse på Fanø, så kan vi bruge stikprøven til at udtale os generelt om sommerhus på Fanø og teste, hvad for eksempel sandsynligheden er for, at 60% af sommerhusene på Fanø har vaskemaskine. Okay, vi hopper over i vores freestat. Det har vi her, og så går vi ind under den, der hedder Test of Proportions her. Og så kan vi se her, der står succeser og stikprøvestørrelse. Og vi havde altså 33 succeser, som altså var, at sommerhusene havde vaskemaskine, og en stikprøvestørrelse på 66. Husk, man skriver kun i de hvide felter. Og det giver så en stikprøveandel på 0,5. Og her der kan vi se, hvad den nedre 95% konfidensintervalgrænse er, den øvre 95% konfidensintervalgrænse. Det betyder, at den sande parameter, populationsparameteren, vil ligge inden for de to grænser her. Så den sande parameter, altså andelen af sommerhuse på Fanø, som har vaskemaskine, vil med 95% sandsynlighed ligge mellem 0,37 og 0,62. 0,38 og 0,62. Så det betyder også, at halen her og halen her, summen af de to haler er netop 5%. Det er også det, der står i overskriften i øvrigt. Okay, lad os gå ned og se her. Vi kunne så være interesseret i at teste en hypotese om, at 60% af sommerhusene på Fanø har vaskemaskine. Så skal vi så skrive 0,6, det står der i forvejen her. Det giver os så en teststørrelse, en z-teststørrelse, for det er jo normalfordelingen, vi arbejder med her, der hedder minus 1,6583. Grunden til, at z-teststørrelsen bliver negativ, er jo, at vi har i tælleren til beregning af z-teststørrelsen, der vil vi jo have p minus p-hat, så vi vil have, at p-hat minus p, så vi vil have, at den hedder 0,5 minus 0,6, og det giver et negativt tal i tælleren, så sæt til størrelsen vil være negativ. Så har vi signifikansniveauet, det er sat til 5%, det er nok fint. Og så går vi ned og kigger her på, hvilke hypoteser
man kunne opstille. Der er tre mulige hypoteser, vi kan opstille. En hypotese med totidig alternativ hypotese, det svarer altså til, p er forskellig fra 0,6 af alternativhypotesen her. Her der står, p er større end 0,6, og her der står, p er mindre end 0,6 i alternativhypoteserne. Den første heroppe, den tester altså, vi har en nulhypotese om, at andelen af sommerhuse på Fanø, der har vaskemaskine, er 0,6 mod alternativhypotesen om, at den er forskellig fra 0,6. Det giver os en signifikant sandsynlighed, en p-værdi på 0,0973. Det er jo større end de 5%, der er vores signifikansniveau. Så det vil sige, at vi kan ikke afvise nulhypotesen. Vi kan ikke afvise nulhypotesen om, at andelen af sommerhuse på Fanø, der har vaskemaskine, er 0,6. Hvis vi derimod for eksempel havde været hernede og testet med en etsidig alternativ hypotese, så havde vores nulhypotese heddet, at andelen af sommerhuse på Fanø, der har vaskemaskine, er større end 0,6 mod alternativhypotesen, som siger, at andelen er mindre end 0,6. Det vil så give os en p-værdi, der lige præcis lå her på 0,0486. Det vil sige, at vi ville afvise nulhypotesen, så vi ville få to forskellige konklusioner, alt efter hvilke hypoteser vi opstillede. Heroppe ville vi ikke kunne afvise nulhypotesen, hernede ville vi afvise nulhypotesen. Og antage, at andelen af sommerhuse på Fanø med vaskemaskinen var mindre end 0,6. Det vil vi antage hernede. Man kan dog sige, at testen er niveaufølsom, fordi signifikansniveauet ville afgøre, hvilken konklusion vi ville få. Hvis vi for eksempel hernede havde haft et 1% signifikansniveau, jeg skriver 1 heroppe i signifikansniveauet i stedet for, så kan vi se, at så havde vi en signifikanssandsynlighed, der pludselig var større end signifikansniveauet, så her vil vi så ikke kunne afvise nulhypotesen på et 1% signifikansniveau. Det jeg taler om, det kan man i øvrigt også se hernede, hvor at vi har 1 minus 1,66, det er jo vores z-teststørrelse, og her kan vi så se, hvad arealet af halen er. Arealet af halen er lige præcis 0,0486. Det er arealet af den venstre hale, vi ser på her. Okay, så det er den måde, vi tester andele i FreeStat på. Hvis vi nu ikke var interesseret i udelukkende at se på andelen af sommerhuse med vaskemaskine, men at vi for eksempel var interesseret i en hypotese om, er der forskel på andelen af sommerhuse med sauna versus andelen af sommerhuse med vaskemaskine, så vil vi bruge højre siden i fanen, hvor vi tester andele. Lad os prøve at hoppe tilbage igen til vores datasæt. Så går vi ind her. Nu ønsker vi at se på sauna her. Jeg lyser sauna-søjlen op, vælger data og pivot table. Sådan. Og så trækker jeg lige sauna ned. Der får vi så 27 sommerhuse ud af 66, har altså sauna. Så jeg hopper tilbage her, 27 ud af 66. Så skriver jeg, at jeg laver min sample 1, altså sauna i det her tilfælde, 27 ud af 66. Og det skal vi så sammenligne med andelen af sommerhuse, der har vaskemaskine. Så det vi ser her, der er tre mulige hypoteser. Det er altså P1 er lig med P2, det vil sige andelen af sommerhuse med sauna er lig med andelen af sommerhuse med vaskemaskine. Det er vores første hypotese heroppe, og alternativhypotesen er, at de ikke er identiske. Og her der har vi et meget lavt signifikansniveau, man kunne for eksempel sætte det på 5% her. Og vi kan se her, at vi får, at signifikanssandsynligheden er 0,2943, der er større end 5%, som er signifikansniveauet. Så vi kan ikke afvise nulhypotesen. Vi kan ikke afvise, at andelen af sommerhuse med sauna og vaskemaskiner er identiske. Jeg skal lige bemærke, her der tester vi jo kun
andelene ud af vores stikprøve. Vi siger ikke noget om de sommerhuse, vi tester ikke noget omkring, om de sommerhuse, der har vaskemaskinen for eksempel, også har sauna. Det tester vi ikke her. Vi tester udelukkende, om andelen af sommerhuse på Fanø med sauna er identisk med andelen af sommerhuse på Fanø med vaskemaskinen. Og der har vi igen hernede de alternative hypoteser. Man kunne for eksempel have en hypotese om, at andelen af sommerhuse med sauna er større end andelen af sommerhuse med vaskemaskiner. Og der kan vi se, der får vi en p-værdi, som er på 0,14, som altså er større end 5%, så vi kan ikke afvise nulhypotesen. Så det er altså den måde, vi kan sammenligne to forskellige stikprøver, sammenligne andelen af dem, og de er vel at mærke binomialt fordelte. Og hvis vi kigger på figuren ved siden af, så kan vi se her, at der har vi også z-testørrelsen her, og der kan vi se, at den er minus 1,05, det er jo også det, der står deroppe, og det betyder så, at den hale, der er herude til venstre, den hale her, den er netop 0,1471, som også står hernede. Det er den hale, der er herude. Og man kan så sige, hvis vi så på den tilsvarende hale, der var herovre, hvis vi havde sat en pind herovre ved 1,05, så ville arealet her, plus arealet herude ved den anden søjle ved 1,05. Summen af de to arealer vil netop være 0,2943, som jo altså svarer til det, vi testede heroppe i den første hypotese.